Hvem er Jay? Ja. Ja. Baby. Ja, det er dig selv. Det er Frederik. Dut. Det er Frederiks død. Den skal vi ikke have nu, når vi er voksne, vel? Ja. Det er kun til babyer. Hvordan skal jeg? Dut. Jupiter Jay, det er også dig. Det. Nuno. Der er du en lille Nuno. Det. Det er Frederik. Dut. Dut. Det er Frederik, der er Nuno. Det. Nuno. Dut. Ja, det er dig. Det er Frida. Det er Benja. Ja. Og Karla. Jeg sidder og spiser kage, tror jeg. På tehuset. Dig og mor og Monika. Det er Cassandra. Ah, ja, det er også i Tivoli. Det er mig og dig og mor. Og far fra Bodil. Ja. Kom på det, Jay. Og vi er udenfor på stranden med Frida og Linus. Og Claus. Ja, det er rigtigt nok. Du har en fin solhat på, jeg kan godt se det. Den er bare jungelak. Ja, du vil køre bil. Ja, den er så udenfor. Næsten den samme. Hvad? Ja, det er mig. Nej, det er lille Frederik. Ja, det er Olle, ja. Det er også en Olle. En anden Olle. Ja, og mor. Ja, det er Jais, tror jeg. Jeg tror, det er Jais. Ja, det er en varm grill. Au, au. Jeg vil jo sejle i Svendborg Sund. Det er præsten, der giver dig vand lige i hovedet. En ordentlig vasker. Ja. Morbror Johan. Det er så. Er det slut? Tada!